Hej så, jeg hedder Mette, og det er mig, der har smykkegalleriet og webshoppene Perlebutikken.dk og fashionfloss.dk. Jeg har lige fundet en af mine små gamle amatørkameraer frem, som vi plejer at have med på stranden, når vi er på sommerferie. Og jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at lave en lille film med min butik herude på landet, så I kan se, hvordan her ser ud. En lille amatørfilm til jer. Det er den gamle skolestue, jeg har butik i. I kan se tavlen af her, hvis jeg går lidt tilbage. Den gamle tavle, der var skole her til omkring 1963. Og skolen hedder Gammel Bidstrup Skole. Den er bygget i 1825. Og det er som sagt det gamle skolelokale. Vi flyttede ind her for omkring 1,5 år siden. Inden da, der boede min onkel og tante i huset 27 år. Og da min onkel døde, så købte vi huset af min kusine for, i august er det 2 år siden, vi flyttede ind. Og det er et kæmpe hus på 346 kvadratmeter, som vi er i gang med i standsæt. Den gamle skolestue her, er der kommet et nyt loft. Det blev revet ned, det var et gammelt halmloft. Og alt er blevet sat i stand, og gulvene, I kan se lyse trægulve. Men hvis jeg lige drejer mig rundt lidt langsomt, så I ikke bliver rundforvirret, så kan I se, gulvet er mørkt dernede. Så brunbejset var gulvet over det hele, og det er meget sjovt med sådan en lille kontrast, så vi kan se, hvordan det så ud. Så har jeg har lykkedes mig at få alle mine møbler med fra min store butik inde i Ringstedgade. Der er skabene, de er sindssygt populære. Folk vil meget gerne have lov til at købe dem, men det får de ikke, det er mine. Og der har jeg mit læder, og der er resinblomster og en masse gode ting i. Så har vi hyggekrogen, kunden, når der sidder en, og de kommer ind og får sig en kop kaffe og snakker. De elsker at komme herud på landet til mig. Så har vi mit skrivebord. Der er lidt kaos, jeg er ved at samle en masse ordre. Så skriver jeg jo også på en smykkebog. Og der har vi så vores samoyedespids Sushi, der ligger der. Hun boede i en garage i en kold baggård, da hun var 1,5 år. Vi var på sushi-restaurant, og så synes vi, hun skulle ikke bo der. Hun skulle hjem og bo hos os. Ejerne kunne ikke have hende. Og nede under skrivebordet, der har vi en brun labrador, Oscar, på 10 år. Og herhen har vi Ronja, vores border collie. Hej smukke, på 12. Så jeg keder mig ikke, og i december stod der en lille kat og mjavede udenfor. Der var nogen, der havde smidt den ud af en bil, må vi gætte på, fordi det er en rigtig kælekat. Så hun bor ude i værkstedet, og så er hun herinde i butikken om aftenen, og hun er inde i stuen hos os. Så nu tror jeg, I har fået et lille indtryk af, hvordan butikken ser ud. Der er 56 kvadratmeter. Det er noget mindre end de 130, jeg havde i byen, men det er stadigvæk mere end den forretning på 45 kvadratmeter, jeg startede med i byen. Det gamle skab, indbygget skab, hvor de udstoppede dyr brugt. I biologitimerne blev de brugt. Der er mit læder med knyttesnor kom ind. Så tænker I nok, hvorfor står alle kurvene heroppe? Det gør de, når der ikke er kunder. Simpelthen fordi Sushi, vores lille samoyedespids på nu 11 måneder, synes det er super sjovt at stjæle læder og gnaske perler. Så når der ikke er kunder, så bliver jeg nødt til at sætte tingene op her. Kan I se alt mit blink, der ligger herovre. Alt blink blanc. Dynamo-lygte. Det var vist nogenlunde det. Kan I se, hvor rodet her ser ud, når der ikke er kunder. Hej hej.